Yes. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me own. Oh, just let me own that clock. Velkommen til mit hus. Det her, det er kælderen, eller entréen, hvor man lige kan komme ind, og så kan man lige smide bukserne en gang. Så kan man gå videre op køkkenet. Det her, jeg har alle mine ting. Der ligger for eksempel uld. Så har jeg alle mine ovne, fordi jeg kan godt lide at lave rigtig meget mad på en gang. Udsigt herover over Dennis hus, mener jeg der. Og så er der Jespers lortehus. Så har vi stuen her, som er meget, meget lille. Den fungerer også med sådan en anden entré, men det kommer vi til senere. Så har vi mit soveværelse her. Ja, jeg har en fugl, så jeg sover på gulvet. Det fungerer fint for mig. Så har jeg sådan en lille terrasse her, hvor jeg også har fin udsigt. Lige ud til Jespers hus. Yes. Så hvis man går herom, så har vi min farm, der ikke er færdigudviklet. Men forhåbentlig så kommer den til at være farm hele vejen over her. Så det var mit hus. Hej. Og velkommen til. Var det din intro? Det her, det er entréen. Alt det her er entréen. Så har vi mit sovehus herinde, der sover jeg. I min seng, som står der. Det er den, der gemmer jeg ting, som I ikke skal se, den der kiste her. Så hvis vi går op ad trappen her, så kommer vi op til mit køkken, skråstreg gæsteværelse, og så har jeg en lille altan her, hvor der er udsigt over vand. Den virker ikke særlig sikker, din altan. Og herinde har vi min farm, hvor jeg laver mad. Jeg kan gå på jord inde i mit hus. Hvis jeg går ud igen, så er der ikke mere. Det var mit hus. Hus, eller? Har også en kælder. For eksempel balls. Slime. Så har vi også set Chris' slimede balls. Ja, det var så mit hus. Jeg har også en mine. Ja. Hvor man kan gå ned. Helt vejen ned til bunden. Bare fortsæt. Fortsæt ned i huset. Hvis du så fortsætter ned ad trappen, så kommer du til minen. Den ligger hernede. Ja, der er mine. Der kan du så fortsætte ned igennem her. Der kan du finde diamanter. Her, det var et rum, jeg udgravede. På grund af, at der var en hel masse dirt. Så har jeg ikke mere. Hej. Jeg vil gerne vise mit hus. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me own. Oh, just let me own that clock. Lad os gå ringe for. Her har vi alt vores ressourcer, og så skal vi til at bygge et hus derop. Her har vi alle mulige ting i. Her har vi for eksempel nogle træting. Og nogle alle mulige ting. Og min ven, han er i gang med at bygge noget. Så sådan set, hvad slags chestrum. Og så har vi vores enchanting table. Hvor vi har de her to bogreoler. Og
Det er sådan det, vi har egentlig har fået lavet lige nu. Det var nok det korteste fremvisning, jeg nogensinde har hørt. Og så er det mit hus. Det mest awesome hus på hele serveren, i stedet for Jonathans lille pishus, der ligger derovre. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal vågne op hver dag og se ud på det lort, men det skal jeg åbenbart. Og som I kan se, så står der en stalker bag mig, og der står to andre stalker op på broen deroppe. Det her, det bliver mega svært at optage, fordi jeg løber og kigger baglæns samtidig. Men vi prøver. En stue, skråstreg soveværelse, skråstreg køkken, skråstreg portalrum. Med, det kan jeg ikke, det her. Sådan der, så optager jeg sådan her. Portal. Seng. Komfur. En spiller. Og min kælder. Jeg viser alle mine ting med det samme, ikke ligesom Cool Chris, der siger, han er færdig, og så har han 40 andre ting. Og så har jeg ikke mere. Så har jeg ikke mere. Og mit. Det er faktisk min skraldespand, der. Jeg gør meget ud af min skraldespand. Og så har jeg min mine hernede. Bum. Der gider jeg ikke gå noget. Bare for langt. Går også ud fra folk, der ser Minecraft, før jeg ved, hvor en mine ser ud. Og mit enchantment table. Bookshelves og alle mine kister med forskellige ting. Og så har jeg ikke mere. Det er alt, hvad jeg har bygget. Det var lige før min video. Det er lige før min video blev kortere end MKE's. Nå ja, min farm. Ej, jeg lavede en cool quiz. Så, det var det. Også mig. Åh, for helvede, på 2 sekunder flytte den. Lad du være ved at sætte dig op på hesten, mand. Jeg skulle lige flytte den. Nå, det var alt for det her afsnit af MCTV Crips. Jeg håber, I har nyt afsnittet. Nej. Ser du, tak. Ta-da! Yeah!